Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en draft-video her på kanalen. I den her video, der har vi fået en draft-plade, som I nok så i sidste video, hvor vi lavede den første draft, vi tabte første runde. Men vi fik en draft-plade-pakke, hvor som vi så kan bruge nu. Og vi laver bare en almindelig draft igen. Vi skal prøve at se, om vi kan komme videre fra første runde. Og så jeg på YouTube, så streamer det imens, så nogle gange, hvis jeg taler chatten, så ved I det, hvorfor. Vi tager en 4-1-2-1-2, og så starter vi ud med Caroline Hansen, eller sådan, og jeg bruger ikke skæld, så jeg tager altså sådan. Jeg vil gerne have en Tottenham-spiller, men jeg tror, det går. Det går sgu nok. Jeg ved ikke, om det er... Hvem vi tager her? Er det ikke bare Onana? Håber vi kan få. Okay, og serverne er nede lige nu, så det er godt, jeg er inde i Ultimate Team. Munoz tager vi på højre bakken her, der så vi ikke var ud. Vi kan lige skynde os lidt igennem. Her kun er tæt, det tager vi. Han koster sikkert, han koster sikkert stadig 15-20 kr. Jeg forstår det ikke, fordi jeg mødte ham, og han er ikke særlig god, på grund af, at han ikke har så meget pace. Til gengæld, fandt det fint, hun koster 3 gange så meget, og han kommer til at stige, på grund af, i morgen kl. 19. Der kommer han i, det, for jer er det så i dag, fordi jeg lægger den ud. Jeg optager den her. Tirsdag aften, ligger den ude onsdag. Han kommer på Team of the Week og får 90 i pace. Helt sindssygt. Martinelli kommer også på. Han får både mål og sidst. Lautaro Martinez kommer også på. Og sådan nogle. Skal vi lige hurtigt tjekke Twitter? Bare lige for at bare lige se, hvem der kommer på. Det var bare lige dem kunne jeg lige huske. Hvad var det? Og ja, Militao også, og Fandi Fane og Martinelli, og så Kim In Jae, Lautaro Martinez, Palmer, Stanway, David og Pajor. Okay, og Buller. Tre Bayern spiller så. Fordi først Bull, så har der også Stanway. Han er. Og Van Dijk kommer er på hold 2. Det er også vel. Tata Adams, tænker jeg. Det er nok en meget fin ting at tage. Og vi kommer til at gå op i angrebet, og så skal vi have fået en Mbappe. Vi får en Osimhen, vi får en Moskine. Vi får også Holland. Jeg elsker lige ikke lige lade mærke til Holland. Hudson Odoi eller er det Emi? Det er bare, hvis man var bare på grund af kaminen. Og så igen til Rinde, men det bliver lige fuldt på hold. Vi kører her. Ja. Kingsbury. Alba. Kom nu. Det ser ikke ud, så det virker, og det kører den her vej i dag. Det skal der købe jo med reserverne først. En Kungu. Så fik vi vores kæm. Det var trods alt det vigtigste, det egentlig er. Jens Dater lavede hat-trick i weekenden, og nu har han udtaget til landshold for første gang. Så med Nikolajsen også. Og Visa kommer ind her. Det går nok hen og ringe bag en kål, shit. Og så kommer et af Sarda Hamsik. Okay. Han bliver fed at prøve at gerne ind i spil kæm. Okay, han er derude. Og så nu der var det bliver fedt at prøve her, så var lige den sidste spiller på bænken, der var god, og så er vi så tilbage. Christian Eriksen. Og du er bare ren lort på bænken, og så den sidste plads, så kommer jeg den her start. Vi var lidt sammen med ham, så ikke? Så kommer Aldia bare Giuili, Rodrigo, og det vinder jeg lige fire gode igen. Vi har ikke brug for Aldia bare. Jeg tænker, vi skal bruge ham af Giuili. Jamen, vi ser ud. Så får vi den andre. Tænker vi tager ham bare lige for den defensive for minus 1 lige nu, men den er. Kom med et eller andet fint til forsvar. Mette, du er jo i hvert fald ikke en af dem. Bare en eller anden sindssyg bak. Send det bare ikke faktisk fedt. Ej, man kan sige, at det var ikke lige dig, jeg vil have.
3. Bifis vurdering 33 kæm. Det er fint, det er også det, jeg har på min hold. Bænken her, den vil jeg sgu ikke. Der vil jeg sgu meget hellere have det, jeg har på min normale hånd. Hvis man tager ud på bænken. Start 11'eren igen, der er under nærmere Munoz. Tager det Adam sjovere. Der er ikke farve med folk, vi kunne være flere på en tvæne. Her Sardes, Juli, Sonnhuller og en Kukro. Så vi skulle vælge med mit hold, og det her, så vil jeg vælge det her. Selvom der er en Munoz, tager det Adam sjovere. Bare sådan ikke for. Munoz er okay, Luke Shaw, det er ikke. Han er fin kæft. Kan han ikke spille venstreback? Okay, det er en fejl, det kunne også været fedt. Jeg begyndte, at han er UP i centerback, men det er bare, du ser bare langsomt. Ej, det er jo, han ikke kan spille det. Så får vi Lopetko. Første gang, jeg ser en træner, ikke har det. Altså et billede. Det er alle andre, der søger min spiller på. Vil man kan have det. Det er alligevel, hvor er han. Og de har gemt det fra sin sidste duel, men hvad nummerne var. Helt. Ej, hvor fedt. Jeg ved faktisk ikke, hvad Hazard han faktisk kan have, nok nummer 10 eller sådan noget. Hvor det er 29, du på grund af Harvard. Jeg gør bare sådan der. Jeg tror kun, jeg laver andre, og så har jeg Hudson-Odoi om Bailey som super sub, så de kan komme ind til. Men jeg laver andre for kickoff. Så et champs ikke kommer. To heroes i Djoli og i den Hazard. Det bliver spændende. Håland og Søren op foran. Hop. Det går lige hårdt til. Ja, godt. Lige bare lige hårdt igen. Jeg har glemt at lade. Jeg bør taktik stikket af, ikke, når det kun er fire kampe. Men ja, opgaverne er over ved hånden. Tron Captain, det kan få godt frisbar. Hvem er han 99? Nå, 90. Jeg troede, han var 99 eller andet. Så spørger jeg, Håland 94. Kan I vide, hvad former en det er i stedet for? Johannes Bach. Kongo. Og venstre. Bum. Hvorfor skal han være boksspiller? Vi har på 100 og sådan. Sådan der. Sådan der. Det er sgu. Så tid. Første kamp, du er efter i dag. Og bare grunden til at skrive Wazzy Titland by the way på streamen indtil aftenen, det er fordi vi køber så det i draft, og så køber vi Wazzy efter indtil streamen. Bort måske lige hente den til draft. Endelig, jeg tror det går. Jeg tror godt lige med. Shout out, kender I lige for. Virken der er så offensivt. Sømmelands vildt. Og Ginola og Joan Andes. Tomote. Ikke så godt, men der er lige en Tomote, en Joan Andes og lige en Ginola, som jeg sagde her. Ellers, mit hold bedre. Men han kører fem med hans hold. Lad os prøve. Åh, jeg klemte, der jo roller, ja. Ah. Ja, så jeg har ikke nogen rolle plus plus. Det har sådan og Håland jo nok. Altså, sådan ved jeg i hvert fald. Jeg ved, at Håland går også fra ham. Ja, okay. Og i den her sejr, har han jo gør, så de er ulige. Altså alle hiv-upsene, tror jeg også har i hvert fald. Skal de vel have. Kom så. Ah. Så. Kom så, Holland. Vi har jo ramt oljeheden i den her draft, jo. Med olie, med
med Hazard og med Holland, lige Chelsea, Saudi og City. Way. Jeg ved ikke, om vi har mere olie, men i hvert fald det er sjovt. Jo, en Kunku også, ja, selvfølgelig. Tre olie. Vi rammer fuldstændig olieheden. I den her dag, det kunne sjovt at sige titlen, var det. Det kunne fandme være en fed titel. Åh, oh, fuck! Stolpe. Offside. Bliver ikke dømt. Eller jo, bagefter. Okay, det er lidt sent. Jeg glemte at pause for kick-off. What? Så der er du ryger snart ud. Så vil han også indskift. Giver mening. Er der gået sejt? Dommer! Altså, hallo? Hola! Hvordan hælder du den forbi, når du ikke engang er offside? Altså, når du, hvis du også var offside, burde du også sætte den ind. Så er jeg lidt pænt ligeglad. Det der, det er jo sindssygt ringe. Andre gode brødre. Hvorfor er han nummer 16? Det er lidt mærkeligt, når jeg gav ham nummer 11, men for noget. Det gør 16 også er god for ham, Holland! Ej, hvor er det ringe! Jeg er selvfølgelig også heller ikke Holland-typen. Jeg laver ikke så mange indlæg. Det er bare fordi, han er her nu, så kan jeg lige så godt prøve jo. Ja, så måske jeg bare drible med sådan, og så lave en finesse. Jeg er mere finesse-typen. End indlægstypen. Der bare slår indlæg. Altså jeg er mere finessen, baglinjen, sådan nogle. Altså, jeg kører ikke bare klamt og slår indlæg. Men når man har Holland, er man nødt til det. Men jeg ved ikke, om det er bare nerfed i år. Jeg bruger ikke skills, så det er jeg lidt ligeglad med. Men weak footen igen, den er også 3, og jeg weak footen, den er meget vigtig for mig.
Offside, grebe det under nat over. Amen. Åh. Kom nu. Havde jeg ikke lige lavet Jørgens faktisk en sovs? Det havde jeg så ikke. Åh, hvor er det ringen. Er det 0-0 ved pausen, vi er ude i her, eller er chat? Han gider sgu heller ikke at skimme. Synes det er hjernedødt. Jeg synes det er legit, det er hjernedødt, som betyder. Kom nu der. Ja, det er godt. Det er rigtig to lortespillere, der møder hinanden lige nu. Det er to, der hele tiden laver fejlmeldinger og prøver at, ja, at skille hinanden på samme. Nu prøver han noget med det ballet, fordi han er 5 der skiller, så har han Ginola, som også er 5 star. Nu kommer han foran. Ah. Det kan godt være, at vi ryger i første runde igen. Jeg ved sgu ikke, hvad vi gør her, chat. Er det ikke bare at lægge den her ud, så hætte den videre? Jamen ikke. Ikke videre sådan der. Godt, Holland. Ah, Holland! Holy shit.
jeg troede, der var en. Nej, hvad? Okay, den gik forbi, jeg tænkte også det. Jeg har ikke nogen super subs, jeg kan få ind. Jeg ved godt, jeg ser sådan en drøje bag lige, men hvem fanden skulle de have stat? Skulle jeg så tænke, hun ude? Skal vi prøve det, eller hvad? Hvis vi ikke lige scorer på det her engang. Så næste gang, der er spil, står. Kom nu sådan! Ej, hvor er det elendigt, når han er højre ved en. Altså. Jeg ved ikke, hvem der er bedst. Så tager vi Giroudene med den. Videre spil. Nu prøver jeg også bare at holde sådan noget over. Jeg ved jo ikke, om man kan noget. Det er bare en kun gå imponeret, ikke? Hazard har virkelig imponeret. Son har virkelig været elendig, men nu kan han gøre det godt igen, og det gør han. Han laver den over Hazard med sidst. Altså Panenka. Ved jeg vil lige, det var ikke meningen. Efter at sige lige ved Panenka. Det var ikke meningen, jeg skulle gritty. Jeg ved ikke lige, hvad jeg ramte, for jeg ved ikke engang, hvordan man grittier. Og jeg gider ikke finde ud af det, for jeg hader den jubelting. Så sørger til dig, med, og der er offside der. Det er fortjent. Det er fortjent. Jeg kommer til at gå det. Nu skal jeg straffes, og det vil sige, at jeg skal tabe kampen. Faktisk, så du sagde, men det skal jeg. Jeg skal straffes. Jeg kommer til at gå det. A.k.a. Jeg skal straffes. Hvordan? Kan du bare løbe i stedet for det der Hazard? Det ser sgu ud til, at vi kommer i forlænget spilletid. Det vil jeg tage. En forlænget spilletid mod ham her. Det vil jeg tage med et grænsal. Der er også et på ham der. Det var en Andes. Theo for Hazard for gul. Der var ikke offside på Theo, det vil sige, det er deres for deres. Jeg tænkte sådan med, at det lignede det der. Og Karma for og Gritty. Der er en karma for Gritty, men jeg gjorde det altså ikke med vilje. Jeg kan bare så ramme knap. Hvad for en knap jeg ramte, altså. Så sørg til dig med et for Gritty. Du straffede mig for det. Og det kan jeg godt forstå. Eller gjorde du? For jeg får et straffespark her. Hvad? Okay. Oh shit, jeg bliver straffet for Gritty. Der er sgu da kæmpe straffe. Og så bliver der lagt et minut til. Og vi er ude i første runde igen. Og vi taber den 3-1, fordi det gik ud mod Nana. Hvor er det vildt, at jeg tager et træk udenom keeperen med Son, og så kommer keeperen bare flyvende ind i Son. Jeg bliver flækket fuldstændig. Intet straffe. Men ja, titlen bliver, jeg solgte min sjæl til olien i denne her draft. Taber den 3-1. Jeg siger bare 2-1. Ren lort, vil jeg sige. Det er sgu ikke så godt, det der. Jeg ved sgu ikke lige. Vi får lidt draft pakke igen her.
Okay, det blev 2,5K og en lejespiller. Igen, jeg gider ikke lejespiller, så jeg vil faktisk hellere have en, en spillerpakke i stedet for en leje. Nå, vi får viset, som vi havde draften, giver mening. Den kommer igen. Vi får Joachim Andersen. Legespillere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sluttede af med den, men ja. De andre packs var alligevel lort. Ligesom Martinez. Nej, jeg skulle ikke gemme. Jeg skulle ikke gemme de der lorte ting. Nå. Det var en lortesøft, men vi ses i næste video. Husk like og subscribe. Hej.